og hæ og to. En af hver. Så går vi frem og krydser og frem. Kryds tilbage. Jeg kigger lige der. Det kan jeg godt forstå. Kylling, og en, to og hæ og to og frem og krydse. Højre, venstre, højre, venstre. Så skal jeg gerne slutte herovre på venstre fod. Det må jeg begynde forfra, altså det tjekke. Vi tager lige det hele en gang, og så sætter vi musik på. Forfra. Nu, og 1, 2, 3, og kryds. 1, bagved og sparken her, og bagved, 2, 3, 4. Venstre, baglæns.